mennesker. Det er verdens mindste drone. Ej, den er ikke verdens mindste, men den er i hvert fald ikke ret stor. Det kommer som selv. En drone og en fjernbetjening. Starter med at tænde fjernbetjeningen. Når den lige blinker, så sender man dronen her. Lige lades op 10 minutter på tør. Så bipper den. Så kan man lige tænde ned. Og så skal man lige køre stik pinden op her en gang, så man lige får forbindelsen. Så bipper den igen, så er den klar. Og så giver du bare gas. Så kan den, den er rigtig stabil. Og så den kan lave lidt, den kan fylde sådan en bag op og ned og skyde vejr, så der er rundt. Og så kan den lave sådan et træk i luften her. Og den kan flyve omkring 5 minutter, når den oplader den. Den har tre modes. Den her, den har det her som ekspert mode, hvor den er meget livlig og meget hurtig. Og så har den sådan en begynder en, hvor der hele går lidt langsommere det hele. Og så har den sådan midt imellem ting, hvor der er. Den kan lave nu. Alle fire, de er bare rundt. Den her er lidt livlig, den her. Den kører på ekspert lige nu. Men ja, så udover det, så er den rigtig nem at flyve. Den, den er utrolig stabil, når man tænker på, hvor lille den er. Den er bare sjov, og den går, den er rigtig sejlig. Den er ikke sådan lige at ødelægge, det er rigtigt. Så var den lige gået stykker, men jeg lige sige. Jeg har fået en diverse med den. Man kan også håndtere lidt sådan her, så kan man løbe på hånden, og så kan man håndtere og lande i hånden. Det er rimelig stabilt i hvert fald. Den er rigtig stabil. Den har altså ingen diverse den her form, når der ikke er. Mm-hmm.